Godt. Tina? Hvis det var det sidste spørgsmål, så deler jeg lige igen. Jamen, jeg vil fortælle lidt om modelstandarden. Og når man kommer ind på forsiden af modelstandarden, så har man simpelthen forskellige overskrifter. Og den første her, det er vores grundlagsmodeller, så det er typisk eksisterende forhold. Så har vi vores designede modeller. Vi har noget omkring dokumentation. Vi har noget generel information, og vi har noget visualisering. Så hvis vi starter med vores basismodeller, og i øvrigt, så glemte jeg lige at sige, at alt det indhold, der ligger her, det er faktisk en copy-paste fra vores gamle hjemmeside. Så det er gammelt indhold med nyt layout, eller gammelt indhold, eksisterende indhold fra den gamle side, og så med nyt layout. Hvis vi lige prøver at dykke ned i vores basismodeller her, så er der noget omkring opmåling, noget omkring geoteknik, noget eksisterende ledninger og nogle kort. Og det er jo her meningen, at vi kan beskrive, hvordan er det, vi gerne vil modtage f.eks. en model for nogle geotekniske boringer. Men det kan også være, at som Rikke beskrev før, at IKT-specifikationen, der kan man se, hvad er det for nogle modeller, der bliver stillet til grundlag for den videre projektering, og hvilket niveau er det i, og så vil man her kunne gå ind og finde ud af, jamen, hvad betyder det så, når jeg modtager en opmåling i LUD 200 for eksempel. Det vil man kunne finde her. Så det her, det er grundlæggende krav, vi stiller til de eksisterende modeller, eksisterende forhold. Og i øvrigt så må jeg lige slå et slag for de her brødkrummestier heroppe i toppen. Dem er vi selv ret begejstrede for, og det er dejligt, at man bare kan gå frem og tilbage ved at bruge dem, så det er i hvert fald lidt nemmere at navigere på den måde. Så har vi vores designede modeller, og her har vi prøvet at dele dem op i nogle forskellige kategorier, som giver mening for os i hvert fald. Vi har noget med veje og stier, vi har noget med bygværker, vi har noget trafikafvikling, vi har noget udstyr og afvanding. Sådan lidt en diverse post her, og så noget mere udstyr. Og hvis vi prøver at dykke ned i en af de her modeller, det kunne fx være vores vejmodel. Så når man kommer ind her, så bliver man mødt af et skema her, som prøver at vise nogle forskellige kategorier og niveauer af for de her modeller. Og det er igen nogen, man kan finde i vores IKT-specifikation, hvilket niveau det er, man skal levere på. Men jeg vil prøve at give en hurtig gennemgang af, hvad de forskellige niveauer de står for. Det øverste LUD-niveau, det betyder Level of Development, og det er ligesom den overordnede beskrivelse af modellen. Så det er ligesom kombinationen af de andre tre her, LUR, LUG og LUI. LUR, det står for Level of Reliability. Altså det betyder, hvor pålidelig eller hvor valid er den her model, både hvad det gælder geometriske forhold, men også de informationer, der ligger i modellen. Og så er der vores Level of Geometry, LUG-niveauet, som er det grafiske niveau, der er i modellen, eller det geometriske niveau, der er i modellen. Og den sidste hernede, det er LUI, Level of Information. Og det er, hvad er det for nogle informationer, vi gerne vil have i vores model. Og det smarte med de her niveauer, det er, at man kan kombinere dem på kryds og tværs. Og det vil sige, at har man nu for eksempel en visualisering, man gerne vil bestille, eller skal bruge i en tidlig fase, jamen så kan man godt bestille et højt grafisk niveau, men et lavt informationsniveau. Og det synes jeg er en af de ting, der gør det stærkt, det system her. Og i øvrigt så er det også et system, der bliver brugt inden for byggeriet og også i andre lande. Så det er ikke noget, vi bare lige selv har fundet på. Det er ligesom et velkendt system for mange. Hvis vi dykker lidt længere ned på siden her, så kommer vi til nogle tværsnit. Hvis vi prøver at gå ind på en af dem. Så som Rikke hun sagde, så er vi ret afhængige af, at tingene de kommer ind på den rigtige måde. Og når man sidder og projekterer en vejmodel for os, så prøver at gøre det så nemt som muligt, og
og levere det, som vi gerne vil have. Og det har vi blandt andet gjort ved at prøve at lave de her forskellige tværsnit, hvor man viser punkterne i tværsnittet. Hvordan vil vi gerne have, at den bliver navngivet, og hvis jeg lægger den på den her feature, jamen så kommer den ud på det lag. Og det gælder selvfølgelig, hvis man arbejder i Bentley-niveauet. Hvis man ikke arbejder i Bentley-systemer, jamen så er det lagene, der er de vigtige. Og det er, som Rikke hun sagde, at hvis ikke vi får for eksempel en nødspor ind på nødsporslaget, eller et kørebanekant ind på kørebanekantlaget, så virker vores systemer ikke. Så ved vejkortet ikke, hvad det er for nogle linjer, de skal udstille derude, og der er nogle andre systemer, som heller ikke kan fungere. Så vi er meget afhængige af, at tingene kommer ind på den rigtige måde, så derfor har vi prøvet at udstille det med de tværsnit. Jeg vil så også sige, at vi er i gang med en opdatering af tværsnittene, hvor vi prøver at blive lidt mere skarpe på, hvad er det, der er need to have, og hvad er det, der er nice to have. Så for eksempel de lag, der ligger i færdigvejsoverfladen, de er vigtige for os, fordi det er typisk dem, der bliver udstillet ud på vejkortet. Så vi prøver at markere, at de her lag, dem er det ekstremt vigtigt, at vi får ind. Og så kan man sige, nogle af de andre lag, når man kigger længere ned, så har vi noget stabilgrus og noget asfalt. Der er vi egentlig ikke, altså der er det egentlig bare mere en hjælp til jer, hvordan vi modellerer tingene op. Og hvis man gør det, jamen, så er det i hvert fald nemt, så vi har ikke selv at finde et system, så har vi ligesom givet en håndsrækning til, hvordan man kan gøre. Men det er egentlig ikke noget, som vi behøver have ind på lige præcis det lag. Så det bliver vi lidt mere skarpe på, forhåbentlig om ikke så længe, at hvad det er, vi har brug for, altså hvad er need to have, og hvad er nice to have. Vi har også nogle komponenter i de her forskellige tværsnit. Og dem vil vi også gerne have ind på de rigtige lag. Fordi der har vi lidt en drøm om at få udviklet lidt mere på vores 4D og 5D. Og der har vi brug for, at de ting de bliver vist korrekt. Så der kommer vi også til at stille krav om. Men ellers tag et kig på det. Og som sagt, så bliver det opdateret inden forhåbentlig alt for længe med, hvad det er, vi har brug for. Og hvis vi prøver at tilbage her. Det var vores designede modeller sådan i sådan helt overordnet. Jeg kan selvfølgelig også sige, at altså sådan helt overordnet set, så viser vi jo her, hvordan vi gerne, altså nogle eksempler på, hvordan vi gerne vil have modelleret tingene på et givet niveau. Så det er jo her, man skal ind og kigge, når der for eksempel står i IKT-aftalen, at vi gerne vil modtage en afvandingsmodel i LOD 300, så er det her, vi beskriver, hvordan det så skal være. Så har vi noget dokumentation, og der er ikke så meget herinde andet end nogle kontrolplaner for, når entreprenøren har udført planummer side bundsikring og stabilgrus, så vil vi gerne bede om nogle overflader, så vi kan holde dem op imod vores modellerede overflader og se, om der er afvigelser. Så har vi noget generel information. Der er blandt andet omkring det her de her LOD-niveauer, jeg lige har fortalt om. Hvis man gerne vil blive lidt klogere på det, så står der lidt mere herinde. Og der er noget omkring filnavngivning. Og vores filnavngivning er rigtig vigtig også, fordi der er også nogle systemer, som er knyttet op på, at når en model bliver navngivet på den her måde, så kører der nogle systemer bagved, som kan gøre, at vi kan få udstillet tingene på en smart måde, og vi kan køre nogle systematikker omkring det. Men det virker kun, hvis det bliver navngivet korrekt. Så her der er der en liste, hvor vi har prøvet at vise nogle eksempler på, hvordan vi gerne vil have navngivet de forskellige modeller. Og hvis man for eksempel igen tager en vejmodel, så skal man altid som hovedregel starte med projektnummeret. Så kan man enten give en stationering, og det kan fx være, hvis man nu har en lang motorvej, jamen, så er det ikke sikkert, at man rent modelleringsteknisk
kan have hele vejen i en model, så kan det være nødvendigt at dele den op i nogle stationeringsintervaller. Så der kan det give mening at skrive en stationering. Hvis det nu er en mindre vej, så kan det være hele vejen. Det kan være i den samme model, og så kan man skrive vejnavnet i stedet for. Det er altid en god idé at aftale det med sin IKT-koordinator, men det her det er i hvert fald nogle eksempler på, hvordan man kan navngive. Og så vil jeg også lige henlede opmærksomheden på de her, det her efternavn, der er. Her der står der FX, det betyder, hvilken fase man er i. Så hvis man nu arbejder i fase 4, så skal der stå F4, og .cl står for centerlinje. Og det er dem her, der er ekstremt vigtige for vores systemer. Det er dem, de går ind og læser, og kan udstille det på andre platforme, med at det hedder det rigtige. Så kan man sige, på det sidste, som Svend han sagde, så er vi blevet mere og mere opmærksomme på, at vi også gerne vil have nogle eksisterende modeller modelleret op. For eksempel vores bygværker. Og når vi beder om det, så kan det være svært at se forskel på, om det er noget, der er eksisterende, eller om det er noget, der er projekteret, bare ud fra modelnavnet. De kan komme til at hedde det samme. Og derfor så har vi altså lavet en lille skriv omkring, at man kan lave et E for eksisterende i navngivning af filen, eller et I for interims, hvis der nu er en interimsvej, som bliver taget væk igen, når man er færdig med bygvejen. Eller P for proposed, altså projekteret. Generelt her kan man også se de faser, vi har. Fase 1 og 2 og 3, og så har der 3 til linjebesigtigelse, og fase 3 til detaljbesigtigelse, og fase 4 og 5. Det var de navngivninger, som jeg snakkede om hernede, at den skal hedde. Så har vi også en, der hedder UF, det betyder uden for fase. Og det vil jo typisk gælde for f.eks. vores grundlagsmodeller som noget opmåling eller nogle eksisterende ledninger eller noget, som ikke ændrer sig igennem projektet. Ja, det var vist lige det, der var omkring filafgivning. De andre ting her, det har egentlig noget, Rikke har fortalt omkring de her interdisciplinary models, så det vil jeg ikke lige sige mere om. Så har vi noget omkring god modelleringsskik. Der er lige sådan en lille skriv omkring, hvad det er, altså do's and don'ts, altså sådan noget omkring, om man har linjer i små stykker, eller har det i længere stykker, eller om man har flere linjer, som ligger oven på hinanden og sådan noget. Hvad er do's and don'ts? Så den kan også være en god idé lige at slå et slag forbi. Og til sidst der har vi noget omkring klassifikation, og der desværre så dur vores link her ikke lige nu, fordi at det faktisk er lagt ud i BIM Infra, så vi skal lige have fikset det herinde. Men vi har begyndt at arbejde med en klassifikation. Vi har startet egentlig i Vejdirektoratet med at prøve at lave en klassifikation til et testprojekt, vi havde, og så har vi så arbejdet videre på det og fået nogle flere forskellige med. Så der er ud på BIM Infra hjemmeside, der er der faktisk en liste, som viser nogle forskellige klassifikationskoder her, som man kan bruge til nogle forskellige elementer. Så hvis man stiller krav i projektet til klassifikationskoder, så vil man kunne finde det herude. Den sidste, jeg har her, det er omkring visualisering. Og der kan vi nogle gange have behov for at bestille noget til for eksempel en rapport til miljøkonsekvensvurdering, eller nogle af de tidligere faser, eller det kan også være nogle af de senere faser. Så har vi et lille skriv omkring, hvis man har brug for et fotomatch visualisering, så har vi et lille skriv omkring det her. Og 4D-simulering, som nok er noget af det, der vil komme lidt mere i fremtiden. Der er et lille skriv omkring, hvad vi ønsker os der. Ja, jeg tror faktisk, det var det.